Jeg har fået et brev fra Veronica. Hvad er det for et brev? Det er et brev, hvor der står, at jeg skal have huset. Hvorfor har hun ikke sagt noget? Det har hun også. Hun sagde til Gro, og Gro har så oversat hende til at give huset til fonden. Det er løgn. De skal sgu ikke smide mig væk uden kamp. Hvem vil smide dig væk? Gro og hendes fine museum, hvor der ikke er plads til kunstnere. Kunst var det vigtigste for mig. Jeg tror også, det var vigtigere end for mig. Arvingerne. Søndag kl. 20 på DR1.